Jo, en 4. Han er jo så derfor også en interessant mand i forhold til etablen i morgen. Ja, lige op mand for Alexander Kristoff. Ja, nu 6. Ja, nu 6. Ja, nu 6. Den går nok hele vejen op gennem kortesen her. Det er det tredje på din mor. Ja, han har haft, og han har haft, og de ved godt, at der er lidt mere under benene, end han havde for 5-6 år siden.